Sikkerhed og tryghed er essentielt, når man kører tæt i et felt. Denne øvelse er tiltænkt for at skulle leje sikkerheden og trygheden ind som en del af den almindelige træning. Øvelsen er bedst egnet til ca. 6 personer, men kan udføres med relativt store grupper, så fremt vejforholdene tillader det. Øvelsen starter med et kontinuerligt rulleskift, også kaldet russerskift, men med den twist, at man under rullet har kontakt med albuerne, når man ruller op igennem feltet. I starten køres med meget brede albuer og meget lav fart. Når alle har trygheden i den del af øvelsen, kan sværhedsgraden øges ved at køre med almindelig albuestilling og gradvis øge farten. Trænerens position under øvelsen er at ligge bagerst og observere med mulighed for at lægge sig ind i rullet foran eller bagved en usikker rytter for at støtte vedkommende. Øvelsen kan afsluttes med, at der vælges 2 erfarne ryttere til at lægge sig forrest, således at der er et passende hul imellem dem. Herefter sendes rytterne op igennem hullet, en efter en. Dette kræver 2 meget erfarne ryttere, der dels kan ligge stabilt, men som også kan klare et lille skub, hvis sådan et skulle forekomme. Øvelsen kan variere ved, at vejbredden afgrænses til en maksimal bredde af feltet, når der køres 2 og 2. Dette kan for eksempel gøres på en dobbeltrettet cykelsti, hvor øvelsen først udføres i fuld bredde, men herefter indsnævres til kun 1 spor. Vigtigt. Som altid, sikkerhed frem for alt. Det er vigtigt, at farten tilpasses rytterens komfortzone, og farten ikke øges under øvelsen. Konstaterer træneren, at en rytter endnu ikke behersker de nødvendige færdigheder, tages denne rytter ud af øvelsen og kører en periode sammen med træneren for supplerende vejledning. Træneren kan med fordel tage en time-out i øvelsen og give en samlet feedback til alle, inden øvelsen genoptages.